Du får en speedball top i massiv aluminium. Reglerne er simple. Hvis bolden passerer modstanderen 2 gange, så er der point, og I server forfra. Bolden, der følger med, er udviklet til brug i verdensmesterskaberne i stangtennis, og den holder bare. Du kan vælge mellem 2 catchere. Den ene, den har et lille håndtag, som passer godt til mellemhænder, mindre hænder, børnehænder, unge. Den er lidt stiv i det, men super god catcher, som bruges af flere landshold. Den anden er især god til voksenhænder og andre lidt større hænder. Den kommer med et gummihåndtag, som du kan pille af, hvis du vil bruge din egen grip tape. Den er lidt blødere i det, så den er lidt mere behagelig for håndled og albuer at spille med. Og så slår den en lille smule hårdere end den anden. Vil du have en fod med til dit stangtennis, så er der den her base, 22 kilo stål, svejst på et rigtigt maskinværksted, lakeret. Det sikrer, at dit stangtennis står bundsolidt.